Og velkommen til den her video. I dag så har vi Jonathan med igen. Og ja, vi sad og så lidt YouTube. Og så vi så Rasmus Brohave, han lagde en video op, der hed Mine julegaver 2016. Så det er det, vi skal lave i dag. Ja. Hvem starter? Okay. Jamen, ja, du kan starte med at vise nogle gaver, Jonathan. Okay. Jeg har fået det her Lego Batman art. Er det nye, hvor de er fjender? Ja, hvor Batman og Superman er fjender. Den der film, tror jeg. Superman. Og så Batman med en maskine. Ja. Okay. Kan du vise en julegave mere? Okay. Jeg havde fået nogle Pokémon-kort og en flipprint. Ja, vi overgår ikke lige at vise dem. Vi viser bare lige den bedste. Det er nok den her. Og de her to. Eller du fik ikke den her, den fandt jeg. Ja. Den her. Ja, okay. Så det er mig igen. Ja, jeg kan bare lige hurtigt finde. 2 til hver. Nej, Jonathan, Det er min. Ja, det ved jeg. Jonathan, han fik også sådan 2 Sigurd-bøger. sådan to sådan nogle Sigurd-bøger. Se hvilken det er. Der er en, der hedder Sigurd fortæller Danmarks historien. Bind 2. Så det vil sige nummer 2. Så det må Sigurd fortæller Danmarks historien bind 1. Så det er 1 og 2 1 og 2. af Danmarks historie. Måske ikke lige den spændendste gave, men ja. Det er vel fint nok. Ja. Det er fint. Og så kan jeg lige... Jo, altså jeg fik den her trøje. Hummel. Og så fik jeg også nogle shorts til. Også fra Hummel. Se der. Vi viste 3 ting hver fra hende. Ej, vi kan da godt vise mere. Jamen, jeg viste 1, 2, 3, ja. Ja. Og jeg har fået sådan en Messi-bog. Som I måske ved, så er jeg Barcelona-fan. Ja. Er det min tur? Ja. Så siger jeg 2 af tingene, som jeg ikke lige har. Okay. Eller, altså så har jeg fået den her hue. FC hue. FC hue. Og så har jeg så fået en bold. Den er her. Ja, det er sådan en Adidas grøn-gul-agtig. Ja. Og så har jeg fået med monies. Ja, penge. Ja. Okay, så siger jeg. Jeg fik et nye wrestling-spil. PlayStation 3, fordi at vi har PlayStation 3. Og så fik jeg sådan et gevær af Jonathan, som han selv havde lavet ud af træ. Det er jeg super glad for. Det er ret sejt. Og så fik jeg de her jogging-bukser. Også fra Hummel, men jeg skal bytte den til et nummer større. Så. Og så er det min tur. Så har jeg fået sådan en FCK slikkepind. Vi blev rimelig rørt i munden af det. Nej, man kan ikke se det. Du har lidt her. Lidt blåt her. Ja, vi blev i hvert fald blå. Ja, han havde også fået det. Og så Jeg fik også en. så fik jeg Sådan en troldmandskåbe. eller kappe eller sådan noget. Kåbe, kan man kalde det.
Yes. Og så Og så sådan en... en metaldetektor. Vi kan lige prøve at afprøve den, som vi kan se. Er I klar? Det var på noget metal. Men det er virkelig belastende, altså sådan... Jeg fandt din tur. Beep! Okay. Jeg fik... Og så et FCK-halstørklæde. Kan vi prøve at få det ud her. Men der står... Hovedstaden. Gør det ikke? Og hvad står der her? Der står der står København på den her side, og på den anden side står der hovedstaden. Ja, okay. Og så fik jeg sådan, og jeg er også bare så fan. Og så fik jeg sådan en her, sådan en model af Camp Nou. Vi er ikke helt færdige med den, eller Camp Nu, eller hvordan. Camp Nou, eller Camp Nu. Sådan en der. Sådan Vi kan lige se, hvordan det ja, så skal man sætte sådan nogle plastik. og så en til ting med. Vent lige, og så fik jeg også penge. Ja. Okay. Okay, jeg har 3 ting tilbage. Ja. Så det er fint. Jonas, han fik sådan en tryllestav. Den Hør er på virkelig irriterende. Altså, jeg sådan et Nerf gun. Altså, det er sådan noget 3D kvikstød. Man kan lave alle mulige ting af det. Sejt. Men ja. Har vi flere ting? Det tror jeg ikke. Du har bolden og plakat. Åh, no, det er rigtigt. Oh god. Okay, vi fik sådan en, eller jeg fik sådan en her. Bold. Sådan en Dragon Bolt. Freestyler. Og så fik jeg den her plakat. Og det er SK's holdbillede 2000, efterår 2016. Der. Ja. Og ja, det er sådan set fedt nok. Det var alt for den her video. Håber I nåede den. Håber I vil smide et like og subscribe og del og kommenter. Og skriv ned i kommentaren, hvad jeg kan gøre bedre og hvad jeg gør godt. Ja. Og håber bare, at I får en god jul og et godt nytår. Hej.